jeg er ordblind og har valgt den 3-årige HF. Jeg er super glad for, at jeg valgte det, fordi det giver en masse frirum og en masse tid til at lave sine ting og en forståelse, som man ikke møder i folkeskolen. Vi er jo ligesom behandlet som enhver anden HF'er og får de samme krav. Det eneste forskel er jo bare, at vi har lidt længere tid til uddannelsen og til dansk og til timerne. Også ja, rart, at man ligesom er sammen med en masse andre ordblinde, og det bliver til noget positivt.